Og på bane nummer 4 har vi ranglisten nummer 1 fra GTI Tune. Det er Emilie Bækman. Og så vil jeg altså sende pigerne valg til den sidste og rigtig spændende finale. Emilie Bækman, så det er vores for 26-34. Det er blot 200 del fra VM-kravet. Hun har allerede været under kravet til en stævne her i foråret. 26-27 har gået. Elisabeth fra Gentofte, så nu under kravet til University Games. Også med på holdet ved U23. Der ser vi fortid og 26-23 til Emilie Bækman. Det er under VM-kravet, altså Emilie Bækman. 26-23 under VM-kravet. Jeg tror bare, det handlede bare om at ville det. Og det har virkelig været en presbold for mig at få kvalificeret min røv til VM, så jeg er... Tiden er jeg selvfølgelig ikke super tilfreds med. Jeg har svømmet langt hurtigere, men jeg er meget, meget stolt af mig selv over, at jeg ligesom har kunne vende det op i hovedet og være med til VM. Og guldmedaljen og vinder af Danish Open 2023 i en tid på 26-23 under VM-kravet fra GTI Tune IF, der er Emilie Bækman.